strække højre arm op. Højre. Og smelter ned. Vi skal lige have lidt gang i ryggen også. Sætter skuldrene på plads. Gør det igen. Smelter. Og så er der nogen, der står og kigger og tænker, det skal jeg ikke lave. 3, 2, 1. God tur alle sammen, og god tur ind i Tivoli. Velkommen til Per Søren, og så kom den første løber, start nummer 94. Og hvad betyder det for dig at vinde friløbet? Det betyder meget. Jeg var lige ved at ture ind over målstregen, fordi det er et stort løb, og det er det, man altid har drømt om, lige siden man har været lille.